Og meget bræt over til Daniela Silevas på gulvet, og der kan de godt forvente den et festfyrværkeri af en øvelse. Silevas faktisk i øjeblikket den gymnast, der fører. Koreografien i gulvøvelserne, ja, den skal indeholde en vis overensstemmelse mellem gymnastens hoptype og udstråling. Og kæmpe store springserier her, hvor hun kombinerer baglæns og forlæns spring. Og står hun i nedspringen, så tror jeg, at vi har det første tital. Ja, det bliver tæt på. Ja, en meget flot øvelse.